sådan lidt store, når de kommer tæt på. Man skal passe på, at de ikke hopper også. Ja, altså lige passe på, at de ikke har den ene. Så det, der er lidt bange for, at de hopper. Dem, som der får babyunger med, men er ligesom hønsene, der laver sådan nogle unger. Den lægger æg nu, og så hvis man venter, og de får lov til at ligge på det, så kommer børn ud. Så kommer kyllinger. Er det kun moren, der laver små kyllinger? Kom. Ja, vi kan godt nå at lukke. Nej, nu skal jeg skynde mig. Den gider slet ikke. Den har flotte fjerner. Den var flot. Ja. Så går de ind i redden. Er det ikke dem, som der er de store, dem skatter? Jo, det er de store. Og den går helt derover, den der numsen her hen af. Den skal vi snart lave til mad. Så får vi suppe og tarteletter. Den er nemlig lidt gammel. Så bliver den bare lavet til mad. Hvis han kommer tæt på ham derovre, så går vi lige ud først. Ham der står derovre og snakker med kyllingerne. Det er jo ham der far til kyllingerne. Så han kan godt sådan passe lidt på. Okay. Nu kigger lige, er det et godt sted? Så bakker vi lige ud, fordi nu kommer halen. Bare lige lidt. Det ser vi skræmt. Ja. Farvel, far. Skal jeg skille den nu? Kan han godt blive lidt sur? Han passer bare på hans børn og hans damer. Ja. Prøv at se den spore, han har. Den, der går rundt der på benet. Den kan han folde helt ud, og det er et... det er som et papirblad. Nu bliver han skræmt. Nu bliver han skræmt. Bliver han skrab? Ja, skal vi lade ham være i fred? Ja. Det gør vi. Vi går i tomater. Stjæle en Ritas tomater. Simpelthen. Simpelthen er klar. Hvad er det? Ritas. Det er Ritas. Du må godt få dem. Skål. Så det er ikke et fint spot, Rita har fået herude. Så kan jeg bare bygge det. Ja, så sidder vi nogle gange for kaffe, okay. Og man kan tegne. Det kan man også, ja. Man kan klippe også her. Hvorfor? Det er fordi, de går rent til noget andet. Dut. Så kan jeg holde fri. Så må du nemlig fri. Hvad er der? Hvad? Skal vi også have kartofler derhjemme? Ja. Har du fundet hindbær? Ja, det er dejligt. Prøv at se en speciel hindbær, hun fandt. Ja. Mums. Hvad er det for en hindbær? Det er lige en haps. En tomathindbær. Tomathindbær. Den var lige. Er det bare en tomat? Gået om på at kigge på høen. For at se, om hun kan finde nogle nisser måske. Det er bare hun. Det er bare hun. Jeg elsker den. Så er den anden hånd også. Hvis du putter tomaten ned i lommen, den kan vi godt have. Den tager vi lige op igen. Så er den med i den hånd. De bliver nemlig ikke mast. Dem må man ikke putte i lommen.
Nej, det er kun til munden. Ja. Jeg må også. Prøv at se, hvor den er pæn. Det striber. Du får da lommen fuld af guld. Ja. Mor, hun sagde også, at du godt måtte finde nogen med hjem til hende, ikke? Og hvis der var nogen. Chilierne. Mm. Det er sådan nogle klovnenæser. Chili. Prøv at dufte, Freja. Dufter ligesom pizza. Ja. Det er vores pizza. Ja, det er nemlig til. Det er jo Hvad er det der? Den er syrlig, så den er Hvad er det? Det er sorte chili. Ja. Det er De er allerede klar. Ja, nogle af dem er. Det kan du lige se. Er det dem, der er de røde, der er klar? Skal vi ikke plukke nogen af klog dem? rigtig mange. Dem tror jeg heller ikke, du kan spise, faktisk. Nej. De er meget stærke. Jeg skal lukke nogle af dem her. De er ikke klar endnu. Klar endnu. De skal blive sådan deroppe. Næsten, du se, det er næsten helt rød. Snart er det. Det smager ikke godt nu. Nej. Det er kæmpe. Ja, de er store, hva'? Har du smagt sådan en? Mhm. Klar, den kan du prøve at smage. Lige Skimmer. ned i madpakken. Ja. Det kan godt lige få ryddet op herinde snart. Ja, det er lidt mindre. Det er nemmere. Ja. Jeg venter herovre. Hvad så, Freja? Fuld høns. Det er hindbær. Oppluk til Tror jeg, græs du til får det op. Ikke også? Freja. Ikke få ondt i maven. Ved du, hvad farfar siger? Du kan plukke lidt græs og lidt mælkebøtter. Ja. Det er helt vilde med dem her. Ja. Prøv at se, du får lige dem her med. Men ikke brændenælderne. Gå på fliserne, ikke også? De her brændenælder der. Så bare du går der, så går det. Ja, de er vilde. De er vilde. Au. Det kan ikke nå helt op. Har du set hanen, står der? Ja, det er faren der. Er det faren? Den er stor. Sådan der. Ja. Han er en ordentlig basse. Han er ikke så mange fjer. Er det fordi, han er oppe og bokse med alle de små høns? Det er fordi, det er fælletid. Ja. Han bliver lille gammel, han er inde på Ja, Han sover op i maden, så der ikke er nogen, der stjæler. selvfølgelig. Hvorhen? Ikke nu. Freja, det er ikke, fordi han sover i maden lige nu. En gang så jeg en høns, der var ude i min have. Det passer ikke. Det er faktisk en løgn, du fyrer af der, Freja. Den have. Du kan plukke lidt græs til dem. Farvel, høns. Farvel, høns. Men de skal vandes, Ja. når de kommer derover på taget. Når render ned i. Ja, vi går i jorden, så er det bare hakket hul ind i. Ja. Prøv mere om i forhånd. Ja, Du har dem der. tre. Ja. Så du kan putte dem i lommen. Men vi kan gå ned og plukke nogle flere hindbær. Ja. Se, lige en forskel på de to marker.